folk, der går forbi her og tænker, hvad er det her for noget? Så er det det her med street fodbold. Det er Laudrup og Hogh, der står bag det. Hvis I vil have en rigtig, rigtig vild fodboldoplevelse, så skal I trække hen til den arena, hvor der står tre drenge i sort tøj. De vil fremføre det vildeste show, I nogensinde har set. Så alle tilskuere, alle spillere, træk over til Ota Solbyn Arena. Der står Brian, Peter og Morten klar til at fyre den af. Det ser ud som om tricksdrengene, de er klar. Kan jeg få en tommelfinger dernede? Brian? Super. DJ? Han fyrer. Værsgo. Og rådspladsen, det er altså de vildeste drenge til tricks, det her. Så jeg synes lige, vi skal starte med at fyre stemningen helt i top. Kom i gang, rådspladsen. Yeah.
Det er så stærkt. Ja, om få minutter, så tager vi og genoptager turneringen. I det ældstes turnering er vi kommet til kamp nummer 34. Det er Carlsberg Sandermet og Getto Sport. Og i det ældstes turnering, der er det ligeledes kamp nummer 34. Det er Street Fighters, der møder Hillerød United. Kampen går i gang om få minutter.